Velkommen til Jegens Corner. Hvis du ikke ved, hvem Jegen er, så ved du garanteret, når du har set ham. Han er bare en flot fyr. Han har fået farvet hår. Det er Jegens Corner. Hej. Wow, superseer, det er jo. Og hvad er det, der kræver for at være en superseer? 1. I skal have tunet ind på den rigtige kanal. 2. I skal have valgt det rigtige program. Og 3. I skal sætte jer godt til rette i sofaen og nyde de næste 30 enestående multiminutter, for nu er det nemlig Jegens Corner her på kanalen. Og det er udsendelsen, hvor jeg har sanger, skuespillere, andre kendte mennesker i studiet. Og traditionen tro, jeg har jo selvfølgelig også en sanger fra et band, som hedder Elefanatic, og det er Oscar Jeffsen fra... Ja, hvor kommer du faktisk fra? Jeg kommer fra Aarhus, og vi Aarhus, ja. I Aarhus, ja. Og det er faktisk der bandet mere eller mindre kommer fra alle sammen, ikke? Jo, det er det. Er det Aarhus området? Ja, det er det. Vi kommer alle sammen derfra. Ja. Hvordan fandt I egentlig sammen i sin tid, og hvad var det, der gjorde, at I lige pludselig ville samle det her band? Jo, altså vi har mig og en af mine gode venner, Christian, har lavet en masse sange, da vi var mindre og gik i folkeskolen. Hyggede lidt med det. Så har vi sidenhen spillet, vi har fundet nogle af vores andre venner, fundet sammen og synes det var egentlig en kanon god idé at spille det sammen. Ja. Det startede egentlig med, at vi ville underholde vores forældre til nogle nytårsaftener, okay. Hvor vi så fik mor og far til at danse. Men sidenhen har vi jo så gjort noget mere ud af at lave nogle numre. Det har taget en lidt anden form end nytårsunderholdning. Så I bestemte jer for, at det gik så godt for jeres mor, det der med at underholde jeres mor og far, at nu tænkte I, jamen det er ikke nok med mor og far længere. Vi må simpelthen underholde en masse mennesker med det her. Jamen altså, det er i hvert fald egentlig bare vores mål at fyre op for en god fest med noget musik. Så jeres mor og far er sådan set skyld i jeres succes? det vil de nok gerne selv. Det mener de nok selv. Og nu har jeg jo sagt det på TV, så nu kan jeg godt forestille mig, at det bliver stolt over det. Jo, det kunne godt være. Men hvad så, siger du? Jo, jamen så har vi har spillet rundt omkring på mange skoler, gymnasier, efterskoler. Og også i klubber? Ja, jo. Hvad er det for konkret nogle klubber, I har spillet på? Vi har spillet på Musikcaféen i Aarhus, Gyngen, Vauxhall, Studenterhuset. Okay. Lidt af hvert. Ja. Lidt af hvert. Jamen, hvad er så forskellen på at spille på skolerne og så de der klubber der? Altså, skolerne kunne jeg godt forestille mig, jamen, der kender jo mere eller mindre alle de der kommer måske. Det kommer jo i høj grad ind på, hvad det er for nogle skoler. Ja, okay. Selvfølgelig, vi har været helt over på Sjælland og spillet på en højskole der. Der kendte vi jo ikke rigtig nogen. Nej, men jeg kunne også forestille mig, at I spillede på jeres egen skole. Det har vi også. Nu er I jo nogle unge mennesker. Ja. I startede faktisk allerede, da I var 14-15 år. Ja, det gør vi. Men har haft gang i karrieren i 5 år nu. Ja. Så nu er I jo så blevet voksen, kan man mere eller mindre sige. Ikke? Så super godt. Men I har vel spillet på jeres egen skole i sin tid? Det har vi også, ja. Var det ikke sådan lidt af en prøvelse at skulle stå foran vennerne, mere eller mindre? Jo, på en måde, det er noget lidt andet, man skal leve op til måske, men det er også, der er også en anden tryghed i det, fordi man, altså, de danser jo nærmest lige meget hvad, og synes, det er fedt. Ja. Så vi skylder der en del til vores trofaste fanskare. Der er faktisk mange, der siger, at det der med, at man spiller for nogen, der er meget tæt på, altså nogen, man kender og sådan noget, det faktisk kan være sværere, end at spille for et publikum, man slet ikke kender. Er det rigtigt, eller er det helt forkert? Både og, vil jeg sige, fordi hvis det er nogen, man slet ikke kender, så ved man jo som regel, at jamen, så er det måske også nogen, man ikke kommer til at se så meget til, men man vil selvfølgelig altid gerne give altså, en fed koncert. Mm. Jeg tror, når det er vennerne, så jo, så føler man måske, der også står nogle lidt andre ting på spil. Jamen, fik I noget ros fra jeres venner, dengang I havde optrådt på skolen der første gang? Det er jo ligesom der, man måske får sandhederne, måske. hvad de nu synes, og de kan jo også godt være lidt hårde. Jo, men altså, en af vores gode venner, fra, jamen, det er fra Aarhus Friskole, hvor,
hvor mange fra bandet har gået. Mm. Efter den første koncert, vi spillede, der var han simpelthen lige med det samme med hende i os, og tog fat i os, og hold kæft, hvor var det fedt, sagde han. Og, ja. Og faktisk lidt senere kom han så ind i bandet, han kom ind og spillede guitar. Okay. Ja, det betyder ikke, at hvis man smiger os nok, så nej, kommer man med i bandet. Det skal ikke forstås på den fordi, måde. Nej, fordi I er jo faktisk mange i bandet allerede nu, jo. Så jeg kan godt forestille, hvis I skulle til at være flere, så... Det er ikke vores plan, at vi skal være flere. Nej, 7 er faktisk også rimelig mange. I har 5 ja, unge mænd og 2 korsangerinder. Ja. Hvad er navnene på alle de her medlemmer? Kan du overhovedet huske dem? Det kan jeg godt. Heldigvis, det ville også være lidt pinligt andet. Ja, det er jo det. Men jeg hedder Oscar, ja, og så er der Christian på trommer og Malte på bas. Okay. Frederik på keyboard og Magnus på keyboard. Og så er der Clara og Mathilde på kor. Ja, men som sagt, I starter som en 14-15-årig. Ja. På 5 år kan man virkelig få rigtig meget erfaring bare på 5 år. Ja, det kan man. Ja. Helt bestemt. Altså, jeg tror i hvert fald, vores musik og sådan genre har modnet en del. Mm. Dengang var det meget sådan tilbage til rødderne og, ja, og spille ligesom Funkadelic og alle de gamle, de ja, gamle funk bands. Men jeg tror, vi prøver lidt mere at finde vores egen lyd nu, som ikke er defineret. Sådan. Nej, altså I har sådan set vendt funk, soul, pop frem til nutidens musik. Ja. Altså, det... er det nemt? Nej, fordi at funk og soul er jo måske ja, ikke, det er jo ikke det mest in eller trendy. Nej, det er jo mere popmusik og dance og sådan noget ja, inden lige nu. Men altså for os handler det ligesom om at få nogle af de gamle kvaliteter og det gamle groove og de gamle fede ting ind i. Jeg undrer mig bare over, at I er sådan nogle unge mennesker, hvorfor I så egentlig har valgt sådan lidt gammel musik, ja, og så lave det nyt, i stedet for at følge den musik, som er lige nu, det er jo det, de fleste gør. Ja, men jeg tror, vi alle sammen er vokset op med sådan lidt, altså musikalsk set, gennem den, hvad kan man sige, den gamle skole, altså det skal ikke handle om, hvordan det ser ud, eller hvor smart man er, men altså det handler om rytmik, og det handler om dans og... Jamen, er I vokset op med sådan meget det musik, måske jeres forældre har spillet? Ja, jamen, og så på den det måde, I kunne komme til at lide det? Det tror jeg da helt bestemt, ja. Ja, okay. Fordi det kan man godt forestille sig, at forældre de har alligevel en eller anden indflydelse på deres børn. Hvad det er, de faktisk måske kan lide lidt senere hen i livet. Jo. Så, men apropos skolerne, ja, så har du vel mange ting, du kan fortælle om jeres turné rundt på de der skoler og gymnasium ja, og så videre. Som I har optrådt med. Var det lige så stor succes alle de andre steder, som det var det første sted? Nej, det er lidt blandet. Er altså, lidt blandet. Nogle steder, der får vi jo fantastisk ros, og det er jo ja, dejligt. Men vi har også oplevet at stå og spille og fyre den af og gøre alt, hvad vi kan. Og folk, de sidder bare ned på deres jo, stole. Det handler selvfølgelig også om lejligheden, hvad ja, man ligesom er booket til. Men det behøves vel ikke ens betydning med, at det er dårligt, fordi de sidder ned. Det nej, kan være, at de bare sidder og nyder musikken. Det kan også være, ja. Men hvad indtryk havde I? Var det så det indtryk, I havde, eller følte I bare inderst inde, at det var ikke godt, det her? Altså, vi fik lidt to forskellige ting at vide den aften. Nå, okay. Vi hørte både nogen komme hen og sige, at det var super fedt. Mm. Og de synes det var lidt synd for os, at der ikke var stemning til dans lige den aften. Ja, okay. Der var også andre, som under koncerten kom hen og spurgte, om vi ikke ville skrue lidt ned, fordi de lige sad og snakkede. Oh, det, okay. Så mister man lidt gejsten til at give gas. Ja, altså når I står der, og I bare brænder for det, I vil spille, og så er der nogen, der beder at skrue ned. Det er heldigvis det, blandt sjældenhederne. Det er blandt sjældenhederne. Ja. Ja, det må være lidt surt at få at vide. Ikke en smule. Ja, så er det nok svært at hive sig op bagefter, er det ikke det? Ja, og når man men, lige altså, har fået, sætter sig ikke altid et eller andet i hovedet, så tænker man, at det var da irriterende, så er det svært at hive sig op på samme gear bagefter. Jo, på en måde, men jeg tror, så reagerer man nok med at altså, tage det med et gran salt og tænke, hvad fanden. Jamen det er også det, alle mennesker er jo ikke ens. Nej. Og det er jo heller ikke alle mennesker, der bare kan lide nej, slags musik. Jo. Så, men I har simpelthen bare gået efter jeres egen stil. Ja. Og så er det sådan set lidt ligeglad med, I er lidt ligeglad med, hvad andre de egentlig... Ja, men selvfølgelig vil de helst lide det, det er ja, klart. Men I har ikke gået efter noget bestemt, som I mener, det her det hitter. Nej, men altså, jeg tror altid, vi har haft lidt den indstilling, at
vi var rimelig ligeglade med hvad genre det man kaldte det. Vi har altid bare haft den indstilling, at hvis det er fedt, jamen, så godt, så er det noget, vi holder fast i. Mm. Men altså, vi trækker det selvfølgelig også en gang imellem over en lidt mere poppet retning, eller lidt mere funk retning. Altså, det kommer an på, hvad vi lige har lyst til. Ja. Okay. Nogle gange går vi jo efter måske at lave noget, som er lidt mere, har lidt mere hitpotentiale. Ja. Men samtidig, hvis det er på bekostning af at de funksen, ikke så godt kan lide det, I laver. Jamen, så det vil vi aldrig. Nej, så I går ikke på kompromis? Altså, nej, ikke. Mere eller mindre? Mere eller mindre, det gør alle vel. Ja, et eller andet plan gør man selvfølgelig, men altså, det er ikke sådan, I siger, at nu laver vi kun popmusik. Aldrig fordi at, at det er det, der, det er det, der er ligesom inden eller et eller andet. Nej. Det kunne jeg aldrig finde på at gå så langt. Nej. Altså, nej. Vi vil aldrig holde af at spille popmusik på samme måde, som vi holder af at spille noget, der er mere funky og mere groovy. Men som sagt, I spiller også på klubber. Mm. Og hvad er altså, atmosfæren på de der klubber? Er det noget helt andet, end når I spiller på skolerne? Ja, især fordi man ved, at det publikum, man spiller for, de kommer som regel for at høre en. Mm. Lidt altså, modsat skoler, hvor det er sådan lidt tilfældigt, hvem der lige kommer som husorkester. Ja. Så på klubberne er der ligesom en anden forbindelse til publikum. Okay. Og det er også noget helt andet, der er som regel federe lys på og federe lyd, og man giver også lidt mere som regel. Okay, så det er også lidt at gøre med, hvordan omgivelserne er, ja. Hvor meget de giver af jer selv, kan man sige. Ja. Ja. Men som sagt på klubberne der, altså, har I været ude for, at der er nogen, der måske ikke kunne lide jeres musik, når I spiller ude på klubberne? Eller det ved jeg ikke. Jeg kan ikke lige huske nogen konkrete eksempler. Jeg tror også, hvis folk ikke kan lide det, plejer de jo at gå længere væk, så får vi dem ikke at se. Det er det. Men altså, I reklamerer selvfølgelig for, at I skal spille på den klub. Mm. Ikke også? Ja, og det vil sige, at der er faktisk mange mennesker, som måske gerne vil høre, der kommer på de der klubber. Ja. Er det jeres fornemmelse, eller hvad? Ja. Eller er det bare tilfældigt? Hvem der nej. Vi reklamerer da så meget, vi kan for vores koncerter. Ja. Og der er der også mange der dukker op. Der er mange, der dukker op. Har I direkte fans? Ja, det har vi. Altså, det har jeg faktisk, ja. Som, mange af dem, det er jo nogen, som har hørt os siden vi var mindre. Og som, så de faktisk er fuldt, ja? Ja, gennem tiden. På en måde, ja. Ja. Okay. Er det ikke sådan, at I har en kæmpe fanskare allerede nu, efter 5 år? Eller er det bare nej, jeg ved heller ikke, hvor meget man kan snakke om fanskare, men der er nogle, en del venner og sådan noget, som dukker op som regel, som kommer til vores koncerter. Ja, ja. Der er måske ligefrem nogen, der sådan følger generelt. Alle de steder, I spiller, der kommer de bare. Jeg ved ikke, om de sådan tager med bus rundt omkring i landet. Men, nej. Men det er det jo nogen. Hvis der, altså, ja. Band er rigtig populære, så er det jo faktisk, så er det jo nogen, der følger dem mere eller mindre hele tiden. Jo. Ja. Det ville jo faktisk måske kunne komme ud fra på et tidspunkt. Jo. Ja. Man ved jo aldrig. Men I har jo lavet en musikvideo også. Ja, kan du ikke prøve at fortælle om den her musikvideo, vi snart skal se? Jo, det kan jeg. Altså, vi... Musikvideoen er filmet på Aarhus Teater, hvor vi har stillet op på store scenen, ja. Og vi er også nede i kælderen. Okay. En spændende gang med mange rekvisitter. Og så er den filmet rundt omkring på teateret. Okay. Var det sådan et døgns tid, det tog, eller tog det længere tid? Det tog et døgns tid. Ja. Fra om morgenen til om eftermiddagen. Det er sådan en klassisk video. Det tager cirka en dag at optage sådan en musikvideo. Det er i hvert fald det gør for de fleste jo. Mm. Men har I ligesom skudt noget penge i det, eller er det bare noget, som I selv jamen, det har vi. Vi har, takket være alle de her jobs rundt omkring, har vi jo en bandkasse med en god bunke penge til sådan noget. Okay. Det er jo dejligt. Ja. For det er jo ikke helt gratis at få lavet en musikvideo. Nej, bestemt ikke. Hvad koster det? Jeg tror, vi er kommet af med 6-7.000. Så det er så dyrt alligevel? Ja. Ja, okay. Men så er den garanteret også god. Det håber jeg. Og ja, fordi du har jo faktisk ikke selv set den endnu. Nej, det har jeg faktisk ikke. Så det er faktisk lidt en premiere jo. Ja. Kan man jo godt sige. Det, jeg er meget spændt. Jeg har gået og ventet med sommerfugle i maven nærmest. Jamen, det kan jeg da godt forstå. Men Oscar, så skal vi jo se den nu. Ja. Og til alle jer ser, jamen, så har vi jo premiere på den nye musik. Video her fra Elefanatic. Eller hvad er det nu, I hedder? Elefanatic. Elefanatic. Ja. Det er et svært ord. Jeg skal lige prøve at øve mig lidt. Men den kommer i hvert fald her.
keep on fighting. I can see you're aiming at my heart. We could call the tide, stop all of these lights. Keeping on my make us fall apart. Hearing words so strong, firing on and on. I fire back and hit you where it hurts. Saying that I'm a jerk, that I never could deserve you. We both know that these are only words that we've been shouting for a week. So this is stupid. We should stop before it's too late. You know, baby, this is stupid. We should stop before it's too late. It's too late. We both know it's wrong. Ran our guns are drawn. Stubborn cells, so no one turns a cheek. Tooth for tooth and eye for eye. We speak before we think, and I don't wanna fight no more. These are only words that we've been shouting for a week. Every time we meet, we begin to beat each other up. But I know you don't wanna hurt me. Through your eyes I see you still love me. Så vi så Stupid, og det var jo en helt ny musikvideo, som faktisk er premiere på lige nu, i det øjeblik. Ja. Og det var jo fedt jo. Ja. Så, men altså, I jo som sagt været i studiet og lavet 6 numre, ja, som er blevet udgivet på en EP. Yes. Og jeg kunne godt tænke mig at vide noget om de her numre, som er på den EP, som folk kan gå hen og købe. Ja. Kan du prøve at fortælle for eksempel om nummeret her, som vi så, der hedder Stupid? Ja, jamen det er jo over i vores sådan lidt mere disco, mere poppede afdeling, som i den grad handler om at få folk til at danse, altså når vi spiller det, ikke så meget handling. Ja. Så det er sådan lidt en pop, den træder lidt uden for de andre? Ja, måske lidt. En lille smule, ja. Ja, okay. Vi er heller ikke sky for at lave pop. Nej. Noget mere lidt poppet. Men, lidt poppet, ja. Ja, det må okay. Du gerne. men hvad så med de andre numre? Jamen, vi har jo for eksempel Something Different. Mm-hmm. Det er lidt mere sådan hip-hop soul. Med masser af lækkert kor og, ja, og så videre. Går I meget op i det der med, at der skal være kor, ja, på sangene? Ja. Det kan I godt lide. Ja, fordi det lyder jo kanon godt. De, ja, synger
Så det er et generelt rød tråd, I har jeres numre, eller hvad? Det skal i hvert fald være. Det skal det, skal det være, ja. Men I har jo også ligesom kor sangene i orden, jo. Ja. Så, men jeres sange, hvad handler de om sådan generelt sådan hele vejen igennem? Er det forskellige kærlighed og som alle andre, eller hvad? Jamen altså, det er jo ofte kærlighed. Det er ligesom mange andre tekster. Men ja, ellers så handler det om mange ting, som vedrører at være ung. Altså det, vi går ikke efter at skrive revolutionære politiske sange, eller kryptiske fortolkningskrævende tekster. Altså det er meget simpelt, og det skal være forståeligt, når man er til koncert ved os. Det skal ikke være sådan, at man skal sidde og gruble længe over det. Nej, så I har ikke decideret nogle budskaber, I vil bruge jeres sange til? Nej, ikke. For eksempel ligesom YouTube og sådan noget? Nej, ikke på den måde. Det handler bare om at være ung. Og alt det, der nu hører med til at være ung? Ja. Ja? Jamen er det ikke svært at være ung i dag, hvis man lige skal hoppe ud i den? Fordi, det er et stort spørgsmål. Det er jo, man kan jo sige, at være musiker, og så komme rundt i det her miljø, som det er, når man optræder. Altså det er jo ofte folk, som måske er lidt beruset, der kommer og sådan nogle ting. Ja. Kan det ikke være sådan et lidt svært miljø at bevæge sig rundt i? Altså som ung er det jo på mange måder nemmere, end det har været før. Men jamen, fordi der er masser af muligheder. Men det er på den anden side set også lidt en af de svære ting. Der er rigtig mange muligheder som ung. Ja, og det er jo det, der er jo så mange muligheder, men også så mange fristelser. Mm. Til og fra, man skal sige, med nogle forskellige ting. Nogle ting er gode, og andre ting er ikke så gode. Ja. Men det kan I ligesom godt formå at gå udenom alle de dårlige ting. Ja, i branchen. Det ved jeg. Eller hvad? Alle de dårlige ting i branchen. Jeg ved ikke, om tænker du på altså, diverse... Altså, der er meget stoffer og alt sådan nogle ting, og det er jo meget i det miljø, der er jo. Ja, det er selvfølgelig rigtigt, men det tror jeg nemt, vi undgår. Altså, okay. Vi siger da ikke nej til at drikke en fadøl, når vi er ude at spille. Nej, det er klart. Men andet bliver det ikke til. Nej, men det er jo super godt. Så kan man også holde fokus på det, man egentlig har gang i, kan man sige. Ja. Men hvad er ellers numrene? Altså selve processen i pladestudiet, var den svær? Og hvor lang tid har det taget? Altså vi skriver vores numre i øvelokalet, og det tager noget tid. Altså ofte kommer jeg med et udspil til en sang, og derfra så får vi det ligesom til at passe på noget, der lyder godt. Fordi mange sange er opstået hjemme ved mit klaver, men det er jo ikke altid ensbetydende med, at det lyder godt lige med det samme, når vi spiller det som band. Nej. Så det tager mange øver at få gennemarbejdet numrene, finde ud af, hvad der lyder godt. Ja. Og så er der jo næste skridt, det er jo så i studiet. Ja. Og det kan nogle gange også være lidt en anden ting. Hvad der lyder godt i øvelokalet, lyder måske ikke altid lige så godt i studiet. Jamen, hvad kan det være? Jamen, det er jo, øvelokalet, det er jo live. Altså, det er jo der er luft. Meget mere. Ja, der er luft, og der er atmosfæren, ikke også? Ja, og der er sved og alt muligt, altså. I studiet der står man egentlig i en boks. Ja, det er det, der ender med at komme ud af en højtaler. Altså, det er ikke nærværende på samme måde. Nej, altså, der skal du vel ligesom lukke øjnene, når du synger. Mm. Og så på den måde komme ud med det. Ja. Fordi du har ikke et publikum til at stå foran dig. Nej. Har det været svært for jer alle sammen, eller har det kommet meget sådan nemt i det, eller hvad? Altså, jeg tror det er selvfølgelig lidt en tilvænning at skulle spille til bare se en optager, i stedet for til et publikum. Fordi vi har meget været vant til at spille live, men det havde ikke været svært på den måde at vende os til det. Jamen, hvor lang tid har selve processen været i studiet med de her 6 numre, fra I startede det var, til I sluttede? Det var en weekend. Det var, vi stillede op fredag aften og var færdige søndag. Hold da op! Ja, det var også hårdt. Det synes jeg, det var da vildt, at det kunne gøre så hurtigt. Mm. Var det et quick studie eller hvad? Vi havde i hvert fald gjort mange gode forberedelser. Okay, så I klarede den nærmest i første hug med eller mindre, hvis det skal være på den tid? Ikke helt, men det var i hvert fald få ting, der krævede justering, fordi vi havde øvet det meget før, og vi havde også fundet respons på det fra en der lige hjalp os med at sige, hvad der ville fungere i studiet og så videre.
Ja, for jeg tænker på, at jeg synes, at de fleste de bruger meget længere tid i ja. Studiet, når de skal lave nogle numre. Det lyder nærmest, som om man næsten ikke kunne nå at lave et nummer på det tidspunkt, der, eller på det tid, som du sagde, der, og sige, at jeg har lavet 6 numre. Ja, jamen, jeg tror, når man hører om bands, som er i studiet i en måned, så tror jeg også, de laver meget andet end bare indspil. Altså, de skriver også numrene der, okay. og de finpudser mange ting. Og de laver måske også lidt sjov. Ja, det gør de det også. Det havde vi skam også tid til. Ja, okay. Nå. Men altså, vi havde sådan set numrene klar til, da vi gik i studiet. Mm-hmm. Så det var meget bare med at få den rigtige optagelse i kassen. Så I var virkelig et forberedt band, ja. Som bare gik ind og klarede det mere eller mindre. Ja. Mere eller mindre. Ja, mere eller mindre. I første håb. Jo. Ja. Det hænger også sammen med, at det jo ikke er gratis at være i studiet. Så. Nej, det er jo det. Ja. Det er jo det. Og det er faktisk en kostelig affære, ikke? Hvor mange penge skal man bruge for at lave sådan en CD? Jamen lige i det her tilfælde, det kan være, det er lidt selvmodsigende. Men lige i det her tilfælde, der fik vi det næsten gratis på grund af, eller ud over et symbolisk beløb. Men det er fordi, at vi har nogle, der er en storbror til trommeslageren, som har forbindelse til et studie ude i Gammel Harlev. Det er jo heldigt. Det er det. Det er jo heldigt. Det har også været til stor hjælp. Det har været super. Ja, ja. Jamen har I så planer om, at om et år igen, eller hvor meget, så skal I til at lave noget, en ny CD måske? Jeg tror... Eller skal I se, hvordan det her det kommer til at gå først? Ja, vi tager nok lige først med singlen her, Stupid, og måske, måske en single mere. Og så ser vi ligesom, hvordan det går. Ja. Men altså, hvis der er tid til det, så vil vi rigtig gerne indspille igen. Vi skal vel også rundt til radiostationer, eller har I allerede været det? Det har vi ikke helt fundet ud af endnu. Nej, fordi mange gange så skal man jo ud og ligesom vise flaget, at nu er man kommet med en CD. Jo, vi er faktisk, vores pladeselskab skal faktisk til København, til P3 og få det. Okay. Jamen P3, det er jo godt. Op fordi... i 4, mener ja. Hvis jeg lige kan huske rigtigt. Der er i hvert fald mange, der lytter med der, det er, kan man sige. Ja. Så, jamen, hvad er jeg sådan lige, hvis du skal kort forklare jeres fremtidsplan, sådan lige hurtigt, inden vi slutter udsendelsen? Jamen, vores fremtidsplaner er at blive ved med at spille musik. Og vi har ikke på den måde nogen ambition om at erobre hele verden Nej. Med det. Det handler om at, ja, vi hygger os med det, men vi vil samtidig også, vi har ændret lidt kurs, fordi nu vil vi altså også gerne, nu vil vi gerne have det ud til folk. Det er klart. Og det kommer det i hvert fald allerede nu her i Jens Corner, kan man så sige. Det gør det. Så det du skal i hvert fald have tusind tak, fordi du medvirkede. Jamen, og så lader jeg ønske alt held og lykke fremover med jeres superband. Ja. Så også til alle jer superseere ude foran skærmen. Jamen altså, I ved det jo. Jeg er jo tilbage på de mange baner i næste uge igen, samme tid, samme sted. Vi ses. Ciao. We'll be right back.